Afsnit 2. Newtule. Afsnit 2. Julestjerne. Sikkert købe til køb. Flot herude. Det er så flot. Flot ud over havet. Unge herrer, ja. Der er lige sluppet 24 rotter fri inde i midt København. Hvad har du at sige til det? 24 rotter. Ja. De skal bare lige der, hvor de er. Okay, Lige der, hvor de er. men de er ret giftige. De giftige rotter. De sutter sig nemlig tæt på tæerne. Lige om lidt, så bliver de faktisk op til Vigomvampen. Ja. Det er statistisk bevist. Videnskabsmændene har lavet det som en undersøgelse. Så der er ikke nogen bekymringer, der skal tages her. Nej. Jeg skal bare videre herfra, og de her svampe her, de er mine. Det er mine. Det er min. Er du sikker på, at det er dine? Det er min, det her. Min. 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 Det er også dine. Det er også min, den her. Det er også min. Det er min, den der. Den der. Det er min. Min, den der. Han har ret til blomster. Det er min, den der. Nej, det er også min, den der. Du må ikke danse her. Det er, Hvad? det er min jord, den der. Det er hans. Det er min. Han har det fint. Det er min Han jord. har lov til at danse der. Det er min jord. Det er min jord. Det er min jord. Jeg ejer alt det her. Jeg ejer det hele. Nej. Så, Nej. du har det. Det er mit. Kom her. Na. Kom her. Skal jeg give dig? Så skal jeg godt nok give dig. Kom du. Uha. Nu får du. I ballade med. Nu får du simpelthen en. Nej. Nu Så. skal du bare. Nu. Sådan. Nu får du selv en. Hop. Fuck. Jeg tror, du var færdig. Gud, hjælp mig. Han må her. Endelig en redder. Magisk.